Goddag gutter. Det der har jeg bestemt mig for, at vi skal skifte yderste her. Fordi det her, det er altså ikke godt det der. Det er det. Ja, og så skal vi have skiftet benzinslange her. Hernede fra af. Måske også benzinfilter. Fordi når jeg sætter sædet på, så går den i vejen, og så kan det ikke sidde ordentligt på, og så ender det med at falde af og fuldstændig vildt. Så det er bare i gang. Vi snakker ikke samme sprog, ikke samme lingo. Ligger bag af chippen, hvor du ved det med Pedrito. Så fyrer det gamle kabel her igennem her. Faktisk meget nemmere, end jeg havde regnet med. Det her. Så det her, det er bare helt færdigt. Og der mangler også de der ender der, som sidder på det nye. Ja, begge ender gør. Så jeg skal bare have ført gaskabel igennem, og så bare sat det til deroppe. Så det får jeg lige gjort. Så er det blevet lavet. Ja, det tog en del. Koster. Det er lidt svært med en person. Ja, det er selvfølgelig sådan der. Så det skal lige klippes til. Og ja, så er der jo egentlig noget af det. Så mangler vi... Så skal vi have lavet de der benzinslanger der. Og så skal jeg lige finde ud af noget med vakuum. Det virker ikke til, at den gider sluge noget benzin. Så, yes. Så vi klipper det lidt til her. Så bare kabler vi lige skal have målt op her. Så, yes. Nu er Alfa kommet igen. Så nu har vi lige klippet det her til. Så skal vi til at have den lige nu. Jeg lige tænker mig at skille det her fra hinanden, så det er meget nemmere. Og så er der smækgas på. Det sker bare stadig på den blok som chili. Har en ting bag, skrider hos tungen i køen. Mønsen er statisk. Det viser som at jeg får baglygten til at virke her. Og jeg havde problemet med, at der var en bolt, der sad fast. Som man nok kan se her. Så er kickstart-skjold, det er knækket. Det er også lidt. Yes. Jamen, så vil jeg lige vise, at baglyset har jeg fået til at virke. Det er selvfølgelig. Det kan være smut, det skidt. Så det så prøver vi igen. Vi sætter tape på den her ret. Så er det blevet lavet. Jeg synes, det kører rimelig godt. Så er det bare at teste.
Jeg har faktisk bestilt dyser. Og Temo. På Temo af. Ja.